Namaste, yogis. Godmorgen. Jeg håber, I har haft en virkelig, virkelig skøn lysweekend. Dejlig med solskin og ja, lys. Jeg håber, I har været ude og nyde det og er klar til en ny uge. Jeg tænker, at vi skal arbejde lidt styrke i dag, men ikke mere, end du synes er i orden. Så man kan altid lægge knæene i gulvet eller holde en pause. Og det er ikke sådan styrke, men sådan lidt mere styrke, end vi måske plejer om mandagen. Jeg tror, der er i vejret. Okay, så lad os starte med at finde en god sidestilling. Du kan lige tage og løfte dine hofter lidt op, og så prøve at svaje lidt, så skyde hofterne, eller skyde inderlårene lidt tilbage. Sådan, så du har dit lændesvaj. Og så lad os tage en indånding og bare strække armene op. Prøv at gøre dig lidt lang i kroppen, lang i rygsøjlen, lang i siderne. Din arme bør ikke være på en bestemt måde, men en fornemmelse af at strække dig lidt ud. Så prøv at bevare den længde i ryggen, den længde i sidekroppene, og så lad armene glide tilbage igen. Gå lad hænderne hvile på lår eller knæ, så du føler, at din skulder er brede, og jeg kan godt lide at have albuerne under mine skuldre for at slappe af. Du kan tage brystbenet en lille bitte smule ind i dig, så det er sådan, ja, du får sådan en fornemmelse af, at du bakker det lidt tilbage, og det, jeg slapper lidt mere af. Jeg samler vores pegefinger og tommelfinger til chinmudra, og så er du velkommen til at lukke øjnene i. Lad ansigtet slappe af. Slap af din mund. Og slap af i tungen. Lad tungen hvile i munden. Og så prøv at finde dit indre smil. Lidt smil på læben. Det er ikke fordi, du behøver at være glad, men en fornemmelse er at finde et smil for at invitere til at slappe af. Og lige nu, så du kan lave lidt mindre, og du slipper måske morgens begivenheder eller weekendens begivenheder. Jeg tjekker ind i kroppen, hvordan den føles lige nu, der hvor du sidder. Men der selvom der er ikke noget, der er forkert. Det du mærker, det er det du mærker. Og så om du kan lade dine hofter og dine ben blive en lille bitte smule tungere. Måske en følelse af at slappe lidt mere af nede i inderhoften, nede i lysken. Lad sædeknuderne række ned i jorden. Og mærk underlaget og gulvet. Yogamotten. Sådan tager din vægt. Send vores tunge op langs med ganen, sådan om baget ud, den bløde del af ganen. Og så prøv at lige markere det område. Prøv at lade det område begynde at løfte opad, når du ånder ind. Du kan bare lade tungen hvile ned i munden igen. Og så prøv at bevare det løft, når du ånder ud. Det er som om du prøver at løfte ganen eller strække rygsøjlen lidt ud af, når du ånder ind. Og så prøv at bevare den plads, når du ånder ud. Så med et lille smil på læben er altså. Åbne øjnene eller armene, række ud til siden. Du må også godt holde øjnene åbne og lukkede, hvis du bedre kan lide det. Så vi tager bare en lille bevægelse med armene, så du ånder ind og rækker armene højt op. Og så på udåndingen lader du hænderne glide ned foran hjertet.
Vi får lidt gang i åndedrættet, så vi ånder ind, lader armene række op. Og ånder ud og kommer ned. En gang til, ånder ind, lader armene række op. Ud og kommer ned. Og så begynder du med at skubbe til luften, så du lader armene række op. Og så vender du håndfladerne ned, og ligesom om du skubber eller rærer luften ned foran dig. Og så igen indånding, åbner op. Og rær eller skubber, forestiller du presser luften væk. Igen indånding, åbner op. Du kan kigge op. Og nå ud. Nå, nej, lad armene række op. Og så bare lad dem blive op. Håndfladerne peger ind mod hinanden. Prøv at slappe af dine skuldre. Så maven lidt mere mod rygsøjlen. Og mærk, du kan lade armene række opad, men du ikke lige behøver at løfte dine skuldre. Skulderbladene anker lidt nedad, men du prøver at stemme opad. Række opad. Fingrene er lange. Ånder ud. Og kommer ned hænderne foran hjertet. Okay. Så kom op på alle fire. Og så det er altid lidt hårdt at annoncere en masse styrke. Ja. Det kan være, at nogen bliver glade, nogen bliver skræmte, og nogen bliver skuffet over, at der ikke kommer nok styrke. Men lad os se på det. Vi starter på helt blidt på at komme ned på vores underarm. Og så begynder du at lave et svaj her, som om du ville lave ko og kat bare på knæ her på underarmene. Så vi begynder at presse ned i armene og skyde ryg. Og krumme bagsiden af hjertet op mod loftet. Og bare slippe nakken og bred ud over omkring baghjertet og skulderbladene. Og så når du ind og begynder at smelte hjertet ned og skyde brystet frem og op. En gang til og ånder ud. Skubber lidt væk mod jorden. Og prøv at mærke, at du prøver at brede ud omkring dine skulderblade. Du prøver at slippe nakken. Prøv at skyde hjertet op mod loftet. Og det modsatte, du ånder ind, smelter lidt armene, skuldrene lidt ned i armene, og skyder brystet lidt ned og begynder at kigge frem og tippe de bækken og svejer. Bare sådan og lidt også selvfølgelig arbejder med gulvet, så du skubber mod jorden. Og lad det skub blive til en runding, hvor du skyder baghjertet op mod loftet. Og så smelter du mellem skulderbladene, tipper bækken og svejer. Bare fortsæt i dit eget tempo, hvis du ikke allerede gør det, og ånder ud og skyder ryg. Breder ligesom bagsiden og ryggen ud. Løfter, som om der var ligesom nogen, der trak en snor bag hjertet. Og så var jeg. Bare tage på rundt dig nu. Så bare lige mærke, at du skyder ryg igen. Og kom tilbage til neutral. Det vil sige, at lade armene smelte ind i skulderbladene, eller ind i skuldrene. Og så prøv at se, om du kan sådan bryste lidt fremad, så du har god vægt lige meget i begge underarme. Og så begynder du at gå dine knæ lidt tilbage. Nu sagde jeg, at man kunne tage det lidt i eget tempo, eller i eget styrkegrad. Så det kan være, at du har brug for at holde dine knæ nede her, og suge maven op mod bagsiden. Sørg for, at dine arme er plukket godt ned i skulderledet. Okay. Og så hvis du har lyst, kan du løfte dine knæ her. Og tag 10, 9, pres ned i armene, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kom ned på knæ, hvis det ikke allerede var. Kom ned på lårene, kom ned på maven. Og kom hele vejen ned. Hænderne ind under panden. Drej lår hælene lidt ud til siden. Træk vejret ned i maven. Og prøv at se, om du kan skubbe maven ned i gulvet på en indånding. Og giv slip på en udånding. Indånding ned i maven. Skub maven ned i gulvet. Og giv slip. Og gør det to gange til. Prøv at mærke den fornemmelse af at fylde dig op. Alt udvider sig. Og modsat alt trækker sig sammen. Og prøver at trække luften ud igen. Okay. Og så nogle babykobra, så hænderne panden kommer i jorden, og hænderne kommer ind under siderne af brystkassen. Åbn din håndflade, mærk også pegefingrene i jorden, og bred skuldrene ud, løft skuldrene op mod loftet, og så træk albuerne lidt tilbage og lidt ind mod kroppen. Stadig prøv at føle, du har brede skulderblade. Find benene, pres ned i fødderne. Pres ned i hofterne, bare blidt. Og så prøv at fortsætte at låne noget skarpt under navlen, som du lige trækker maven væk fra gulvet. Hold alt det, og så bare løft dit hoved.
Så du ligesom fat i dine forbindelser, så begynder du at rulle brystet fremad til en babykobra. Du kan prøve at kramme albuerne lidt ind. Om du prøver at strække dit brystben fremad. Måske løfter det sig lidt op i det forsøg på at strække det fremad. Under ud og kommer ned. Det gør vi lige igen. Pres ned i fødderne og stræk dine ben. Hale mod hælene. Navlen væk fra rygsøjlen. Prøv at holde den forbindelse fra maven. Hold dine ben og så løft dit hoved. Det kan være, det er rigeligt at finde den rygstyrke eller mavestyrke. Og det kan også være, at du skal begynde at rulle brystet lidt mere fremad. Babygruppe og kramme albuerne lidt mere ind mod hinanden. Bliv ved med at rulle fremad. Måske bruger du armene til at komme lidt højere op. Og ånder ud og kommer ned. Det gør vi lige en gang til. Find din aktivitet i benene. Okay. Kom ned. Og så lad os også tage noget for skuldrene, så vi kigger nu til, vi gør præcis det samme, men vi kigger nu over højre skulder, så vi kan lige åbne lidt mere i skuldrene. Så find dine ben, løft dit hoved. Og så kan det være, at du bliver her i din babykobra, eller måske kommer lidt højere op og begynder at kigge over højre skulder. Hold venstre skulder tilbage. Og når ud, smelter hjertet frem og ned. Modsat side. Find forbindelsen fra benene, fra maven, løft hovedet. Bør ikke være så højt. Nu begynder jeg at kigge over venstre skulder. Og kommer tilbage og ned. Okay. Kommer op i en svings. Kommer frem med hænderne. Presser godt ned i dine pegefingre, og så lad os lige kigge ind mod navlen. Prøv igen at trække navlen, maven væk fra gulvet, ind mod rygsøjlen. Hold det. Send hjertet fremad. Og det kan være, at du bliver lidt oppe her og arbejder på at sende hjertet fremad. Du kan også være, at du skal smelte lidt mere ned mellem skulderbladerne. Og gør begge dele. Du kan da mærke kraften ned igennem armene og begynder at drage armene lidt tilbage. Trækker vejret. Okay, kom hele vejen op. Vi mødes i, på alle fire, så du krammer ned i hænderne, albuen lidt ind, zoom maven ind, og skub ned i armene, kom op på alle fire. Underbøj dine tær. Og så send hoften godt tilbage til hælene. Pres godt ned igennem hænderne, især pegefingerknoglen, og så kom op i første hundestræk. Gå lidt på stedet. Meget af hofterne sådan danse lidt fra side til side. Lad os passere igennem hunden, uden at tage det sådan helt præcist. Og så bare gå frem forrest til måtten. Tag en stor afstand mellem fødderne, så hoftebredde. Løft dine tær op. Hoftebredde, bredere end hoftebredde måske. Og så bøj lidt i benene og fold forover og lad hovedet hænge. Og slip nakken helt. Og mærk noget god tyngde ned i dine fødder. Måske også, når du slipper din nakke, at det begynder at strække lidt hele armen langs mod rygsøjlen. Vi ruller op, bøj benene og træk hænden ind under dig. Få vægt ned i benene, knæene. Og så rulle hele vejen op, bare lade armen hænge. Og så på en indånding, lade armen række højt op igen. Og så bare igen skub luften ned foran dig. Stor bue igen, indånding, armen op. Og ned foran dig. Du flytter på luften. Indånding, række op. Og så bare kom hele vejen ned med hænderne til hjertet. Og find en tadasana bjergstilling. Luk øjnene et øjeblik. Mærk, du slår rødder ned igennem dine fødder. Bred lænd. Og sådan har en fornemmelse af, at du også godt må brede ballerne ud. Slip omkring dit korsben. Sådan en god række nedad igennem begge fødder. Lad os åbne øjnene, løft lidt op i bækkenbund og knæ, og så kom ned i en utkatasana, så du sætter hofterne godt tilbage. Prøv bare at lade armene række lidt mere ud af end opad. Prøv at se, om du kan trække lårene ind i hofterne, så kom godt tilbage med hoften i en utkatasana. Og så se, om du kan nærmest tænke din inderlår bagud og væk fra hinanden, så du prøver at brede lænden ud, du prøver at brede ballerne ud, mens du står her, så du virkelig får åbnet din inderhofte. Din knæ flytter sig ikke, de er helt parallelle her. Skub ned benet, stræk benene og ind. Og ned hænderne til hjertet. Det gør vi lige igen. Du sænker hoften tilbage. Måske kan du trække hofterne endnu mere tilbage. Ræk ud igennem dine fingre. Liv og energi.
Og så drag din inderlår bagud og væk fra hinanden. Bred din lænd ud, bred dine baller ud. Styrke ned i benene, mærk styrken i benene, stræk dig ud af. Igen skub ned, indånding, stræk ben, rækker. Og ned hænderne til hjertet. Og så tager vi det ligesom ko og kat, men bare i Utkatasana. Så du kommer ned i din Utkatasana, så skyder du ryggen frem, eller tilbage. Skyder armene frem. Og så på en indånding svejer du, åbner til kaktus. På udånding krummer ryggen. Virkelig sådan, gør der sådan hulbrystet rundt ryggen. Åh, nej, og svejer. Åh, skyder ryggen. Åh, kaktus svejer. Åh, skyder ryggen. Svær. Og vi bliver af at skyde ryg. Pres ned i benene og stræk benene igen. Og ned hænderne til hjertet. Hænderne langs med kroppen. Mærk dine tandasana. Måske begynde at bevæge sig lidt mere med energi op i overkroppen. Okay, Utkatasana igen. Kommer ned. Men nu går vi så hele vejen ned i en forbøjning. Hænderne i måtten. Hold bare benene bøjet. Prøv stadigvæk at trække din inderlår bagud og væk fra hinanden, så du virkelig prøver at brede lænden ud her. Men så kram underbenene lidt ind mod hinanden. På en indånding send hjertet fremad, åbne op. Gør du strækker benene her. Når du er velkommen til på udånding og bøje dine ben og hold dem strakt der. Indånding, stræk brystet frem. Og nu folder forover. Indånding frem. Og folder forover. Bliv lidt her. Bøj dine ben. Drej din lår indad og flæt dine fingre om bag ryggen. Samle håndfladerne, hvis det er muligt. Du kan også tage et bånd. Løft dine skuldre op mod loftet. Og så begynd at strække dine arme op mod loftet. Sådan så du føler, du sender skuldrene til bagsiden. Armene ræk op. Er det stramt, svært at strække armene, tag et bånd. Eller måske lade være at strække helt. Og så lad os folde forover med hovedet. Bare lad armene række op bagefter. Du skubber lidt ned i benene, stærke ben. Jeg er mine lidt bøjet, men du er velkommen til at prøve at løfte midten af baglårene op mod loftet. Så stræk dem en lille bitte smule mere ud. Jeg kan stole på dine ben her. Stole på, at det har dig. Og ånder ind hænderne i jorden, kigger frem. Og kommer igen tilbage til et hundestræk. Kommer frem i en planke. Lad os bare lige lægge knæene i gulvet, og lige tjekke vores hænder. Pegefingrene parallelle. Knoglerne presset ind mod hinanden, så du kan fange biceps. Bliv på knæ, eller kom op i en fuld planke. Gør dig stærke i armene her. Send hjertet fremad. Okay. Vi går over i Vasisthasana, så du løfter hoften op. Kom over til højre. Det kan være, du bliver her og holder vægten i din arme. Det kan være, du har brug for mere støtte, så kan du tage venstre fod frem. Eller så hold dine ben, pres ned i højre hånd. Og ræk din venstre arm op. Prøv at se, om du kan placere hovedet ind på linjen og mærke styrken ned i armene. Eller ned i armen, du står på 3. På 2. Og på 1 kommer tilbage til planken. Husk, du gerne må lægge knæene i gulvet. Skyd brystet frem, halen tilbage. Løft op hælen over til venstre. Det kan være, at du bliver her. Måske tager du højre fod frem. Eller bliver, hvor du er. Og løfter højre arm op. Vælge pres ned i hånden. Løft hoften på 3. På 2. Og på 1. Kommer tilbage til planken. Kommer ned på knæ. Lad os den her gang svaje ned. Så du svajer brystet ned. Løfter dine baller. Løfter dine skuldre. Lidt svaj, hvad du kan. Og så bare kom hele vejen ned med hoften. Og glid frem i en svings. Lad os lige igen kigge ind mod navlen. Luk maven væk fra gulvet. Ind mod rygsøjlen. Hold det. Og så send hjertet fremad. Det kan være, du har det lidt løftet her, holder forbindelsen og rækker frem, og du er også velkommen til at prøve at løsne lidt smelt ind mellem skulderbladerne. Okay, vi bevæger den her. Du ånder ind, sender hjertet frem. Åbne op. På udåndingen, der krummer du ryggen og prøver at runde baghjertet op mod loftet. På indåndingen, brystet frem. Åbne op. På udåndingen, krummer. Indånding op. Op. Okay, krummer. I det, du krummer, så prøv at presse ned i knæene og løfte dine hofter op. Kigger frem. På 3. Presser ned i armene på 2. På 1. Og kommer ned på lårene.
Og kommer hele vejen ned. Hænderne under panden. Trækker vejret. Du ånder ind. Og du ånder ud ind. Slap af omkring de korsben. Dyb indånding. Slip over lænden og ånder ud to. Og mærk hjertet. Og tre. Okay. Vi skal gøre den igen. Vi ved jo, at kroppen elsker gentagelser. Og vi ved også, at hovedet måske synes, det er lidt kedeligt. Men lad os gøre det en gang til. Så vi ånder ind, sender hjertet fremad i svingsen. Og på udånding krummer ryggen. Hvis du så vil have lidt mere styrke på, så løfter du hoften, så du ånder ind, kigger frem. Du kan også gøre præcis det samme først, og løfter den til sidst. Så runder, presser ned i knæene, løfter hoften op, mærker styrken her, og kommer ned med hoften. Maven, brystet frem på en indånding, og igen krummer. Ned med hoften, brystet frem på en indånding, og igen krummer. Lad os alle sammen løfte hoften, presser ned i armene på 3, på 2 og på 1. Kom hele vejen ned. Okay, panden i jorden, hænderne ud langs med kroppen til kobra. Vi skal nu lave den lidt anderledes kobra. Vi skal lave den i et sidestræk. Lad os bare lige tage en kobra først. Så aktiver dine ben. Navlen væk fra gulvet. Løft hovedet. Åben brystet. Hold dine ben og kom frem. For at drage hænderne lidt tilbage. Åben brystet frem og kommer ned. Nå, nu skal vi over et sidestræk, så du tager højre hånd en lille smule fremad. Som om du skulle op til kobra, kommer du op, men lander dig over til højre side og bøjer dine ben. Sådan, så du begynder at føle, at den her hånd den kan variere sig alt efter, hvor stramt det er, eller hvor meget stræk du skal have. Så du begynder sådan at hænge ned i den her arm. Skulderen må godt sådan hænge op til øret. Du sørger for at holde den lidt tilbage. Og du begynder måske at finde et stræk her i den højre side, ved sådan at give dig lov til at hænge. Du kan justere dine ben, jeg vil sige. Jo mere du strækker dem ud, jo mere stræk kommer der. Jo mere du bøjer dem, jo mere kan du kontrollere det. Og find det sted, der passer dig. Kommer hele vejen ned. Skal vi selvfølgelig også til den modsatte side. Så hånden lidt frem. Passer lige på mikrofonen her. Kommer op. Og finder sådan et sted, hvor du kan lade skulderen få lov at hænge op til øret. Og hænger ned i armen. Okay, kom hele vejen tilbage. Okay. Albuerne ind til kroppen. Så den der fornemmelse af, når vi laver kobra, at vi kommer tit til at sveje ret meget her. Så lad os lige finde maven. Lad os pakke maven op mod bagsiden. Skulderbladerne ind i kroppen. Så det kan være, at du prøver at holde det presset ned i armen og komme op på alle fire. Eller du måske prøver at holde det presset ned i armen og komme op i planken. Og kommer tilbage til hunden. Tag lige dine hænder, de er god skulderbredde, pegefingrene er parallelle. Kram hænderne lidt ind mod hinanden for at fange biceps, og så prøv at lade hovedet, ørerne være på linje med overarmene. Løft hofterne op og tilbage, og smelt lidt mellem skulderbladene. Vi ånder en række højre ben lige tilbage, spreder tæerne. Bare kig efter foden. Og så prøv en fornemmelse af, fra din fodsål, så trækker du benet lidt ind i hoften. I stedet for at sende benet op, prøv at se, om du kan sende højre lårben lidt mere opad. Ved med at holde det parallelt, åbne op, strækker dig ud. Altså på en udånding, træk knæet ind til brystet, kom hele vejen frem, knæet ind til brystet, træder frem. Bagerste knæ i jorden, og på en indånding, lad armene række op. Prøv igen at mærke det der med, at du har kontakten til gulvet, du lader armene række op. Forsiden søger bagsiden, og skuldrene bliver nede. Så maven ind. Og så begynder at tviste til højre side. Og så du kan lade hoftebenene pege fremad, mens armene breder sig ud til siden. Åbner op. På indånding lader armene række op igen. Hold hofterne, og så tvist den anden vej og åbne armene ud til siden. Bliv her, eller kom ned med armen på indersiden af knæet. Bliv her. Eller måske række mod en klods på gulvet, eller fingerspidserne i jorden, og række venstre arm op mod loftet. Åbn op. Okay. Kom hele vejen tilbage igen, stem mod jorden, og
Kom op med armene. Det kan være, du har brug for at sætte hånden i jorden for at presse ned i dit knæ for at løfte op. Ellers så løfte bagerste ben og kom op i high lunge. Og læg igen, armene ræk opad. Sug maven ind. Og stræk dig opad. Prøv at løfte bagsiden af taljen her. Okay. Så lader du armene komme ned langs med kroppen. Og så begynder du at læne overkroppen fremover, så du løfter skuldrene mod bagsiden og læner dig frem. Men næsten som om du vil op og finde balancen her sådan mod en kriger 3, men du bliver i selvhængen. Suger maven ind, skuldrene mod loftet, ræk efter din bagerste fod. Okay, kom hele vejen op. En gang til, kommer forover. Okay, venstre hånd i måtten og twister højre arm op. Bliv her, eller kom ind tilbage til Vasistasana. Samler dine fødder, rækker højre arm op mod himlen. På tre, på to, og få en tilbage til hundestrækket. Slap af det, du har brug for at slappe af. Sug din armhuler op mod skuldrene, og slip din nakke. Modsat side, du under ind, rækker venstre ben lige tilbage. Bare til vandret, spred din tær. Fra fodsålen, træk benet ind i hoften. I stedet for bare at løfte, prøv at se, om du kan løfte fra forlåret. Så forlåret søger op mod loftet. Og så bare blive ved med at sende forlåret op mod baglåret og videre ud, så du strækker dig ud. Holder benet så parallelt som muligt. Trækker knæet ind til brystet, så kommer frem mod planken. Så træder frem. Bagerste knæ i jorden. Skub ned og lad armene række op. Så bare lad skuldrene være tunge og afspændende, og så føler du strækker dig op energi ud igennem fingerspidserne. Suger maven mod bagsiden. Vi twister nu til venstre. Lad armene række ud til siden. Åbne op. Prøv at lade hofterne præge lige frem. Du kan kramme ydersiden af hofterne lidt ind mod hinanden. Så har sådan en fornemmelse af at samle stabiliteten i benene eller i bækkenet, mens overkroppen er lidt mere fri og levende. Indånding kommer op. Drej ikke hofterne, men drej overkroppen åben til den anden side. Højre hofteben præger fremad. Armen på indersiden. Bliv der. Eller måske række mod jorden, række mod loftet. Så se om du kan få nederste venstre hofte ind under dig, mens du rækker højre arm op. Åbner siden. Pres ned i gulvet. Kom hele vejen tilbage. Du kan bruge hænderne på låret for at presse op, eller underbøj bagerste fod og komme op i lunge. Okay, find nogle styrke i benene. Du kan række bagerste hæl mod jorden. Okay, sug ind i maven. Energi op igennem fingerspidserne. Så det her svaj, du måske kommer til at lave, ligesom jeg kommer til. Sug maven mod bagsiden og læn dig frem over. Skuldrene til himlen. Armene rækker tilbage. Og gør dig lang energi ud igennem toppen af hovedet. Sådan der styrke ned igennem benene. Okay, kom op igen. Lad armene række op. En gang til, kommer forover. Skuldrene mod himlen. Armene tilbage. Den her gang højre hånd i måtten. Og et twist. Ræk armen op. Pres godt ned igennem højre arm. Man kan blive her. Så for højre skulder og bagsiden. Eller læg vægten over. Og kom ind i Vasistasana til højre. På tre. På to. Og på en kommer tilbage til hundestrækket. Har du brug for at tage en child's pose i hunden, kan du gøre det. Og ellers så kan du tage en Ashtangasana vinyasa med mig. Indånding, kom frem til en planke. Ashtangasana kommer ned på knæ. Læner dig frem, svajer hjernen ned. Prøv at løfte din skulder mod loftet. Løft sædekødderne. Og så kom hele vejen frem, zoom maven ind. Rul brystet frem til en kobra. Åbn op. Måske hund hoved op. Og find hunden tilbage igen. Går du hænderne hele vejen tilbage til dine fødder. Du åbner dem lige lidt ud til siden. Tæerne peger ud og løft din hale. Og kom ned og skrund. Hænderne til hjertet. Trækker vejret. Husk, du kan bruge noget under din hæle. Du er velkommen til at løfte din hæle. Det kan også være, du bruger noget under hælene før. Og det føles mere rart for lænden. Okay, en forvejning igen. Hænderne i måtten. Drej lårene indad. Tæerne indad. Og folder forover. Slipper nakken. Bøj dine ben lidt. Lad os tage fat på ydersiden af vores lægge. Sådan helt lige under knæene. Hold skuldrene godt tilbage.
Løft dine tæer og spred dem ud. Hold det, og så prøv at presse dine underben ind mod hinanden, men uden at flytte dine ben, uden at flytte dine knæ. Sænk tæerne ned igen. Og så mens du presser underbenene ind mod hinanden, prøv at dreje inderlårene mere bagud og væk fra hinanden. Hold det, og så fold forover. Kommer hele vejen frem igen til din hund. Okay, du ånder en række højre ben op og tilbage. Spreder tæerne. Finder forbindelsen, og måske rækker en lille smule højere op. Træder hele vejen frem, ned ind til bryst. Bagerste knæ i jorden. Op på en indånding, lad armene række op. Og find sådan en neutral stilling. Flætter dine fingre, så hænderne ned til låret. Så prøver du at presse godt ned i låret. Og se om du kan løfte bagsiden af taljen. Så stadig maven ind og prøver at lukke min ribbe, mens jeg løfter bagsiden af taljen. Prøv at runde bagsiden af hjertet tilbage. Okay, og det giver dig et lille lårstræk her også. Okay. Er det nyt, så strækker du bare armene lige op, mens du holder forbindelsen. Er det ikke nyt, så fletter du fingrene. Og lader armene række op. Okay, så nu har vi flettet fingre her over armene, krammer ind mod ørerne. Presser godt ned gennem benene og strækker os op her. Bare for et eksperiment, lad os lige prøve at tviste til højre. Og tilbage til midten. Tviste til venstre. Og tilbage. Så den forbindelse fra maven skal du holde, når du nu lader hoften glide frem i anjaneyasana og løfter hjertet, åbner op, strækker armene op af, åbner op. Og lad halen droppe, åbner op, anjaneyasana her. Lyd med at løfte hjertet ud af landet, åbner op. Og så lader armene komme ud til siden for fingerspidserne i jorden, og flex forrest til benen. Spred tæerne, skub godt ned i halen. Drej højre lår lidt indad, som om du vil sende din sædeknude lidt mere ud til højre side. Og så begynder at strække benet lidt mere ud. Træk vejret her. Du kan bruge klodser under hænderne. Dyb indånding. Og en. Dyb indånding. Og to. Okay, kommer frem. Lad os komme op i high lunge igen. Løft bagerste ben. Pres ned i benene. Og kom hele vejen op. Okay. Nu får du muligheden for at gøre det samme, som vi lige har gjort. At du læner dig for og står her. Rækker armene tilbage. Eller du måske tør tage chancen og løfte bagerste ben op. Kom op i en kriger 3. Præcis det samme. Løft skuldrene op mod himlen. Løft dit ben. Prøv at se, om du kan finde vandret nogenlunde. Så fint. Bøj det ben, du står på. Sæt foden tilbage. Kom ned i high lunge crescent igen. Åbne op. Okay, vi sætter bagerste hæl i jorden. Den bliver nemlig mellem kriger 1 og kriger 2. Jeg skal til ydmyge kriger, lad armene række tilbage. Flæt fingrene, løft brystet, åbne skuldrene. Og så kan du læne dig fremad igen. Blive heroppe og læne dig fremad. Find styrken i benen. Eller få ned i den ydmyge kriger. Kram højre hofte ind mod midten og prøv at sende højre knæ ud til højre. Løft dine skuldre og slip din nakke. Så fint. Okay, kom lidt op. Sæt hænderne i jorden. Vi mødes i hunden, men du kan velkommen til at gå til Vasistasana igen. Højre arm mod himlen og finder noget styrke. På tre, vi mødes i hunden. På to og på en og kommer tilbage. Jeg lover, der kommer snart en Charles pose. I glæder jer sikkert. Det vil jeg gøre. Indånding. Venstre ben op og tilbage. Åbne op. Og på udånding trækker knæet ind til brystet, træder frem. Bagerste knæ i jorden, skub ned og kom op. Så fint. Luk maven, stræk dig opad. Okay, så fletter vi fingrene og sætter hænderne ned foran låret. Suger maven ind. Presser ligesom lårbenet til bagsiden. Ideelt gør jeg det også på det nederste ben, bare ved at tænke det. Så prøv at løfte bagsiden og taljen. Prøv at lukke maven. Husk, når du rækker armene op, du er velkommen til at slippe flettede fingre og bare række lige op. Hvis det er okay med dig, så lad armene række frem. Hold forbindelsen i maven. Lad armene række op. Okay. Så det kan være det her, det er for dig. Du strækker dine skuldre. Strækker dine sider ved at presse ned og række op. Energi op igennem toppen af hovedet. Vi tvistede til venstre.
Holder hofterne, ydre hofterne krammer ind mod hinanden, tilbage. Hold hofterne, hvor det er. Twist til den anden side. Det bør ikke være så meget. Super, kommer tilbage. Så den fornemmelse af at holde bækkenet, det bruger du, når du nu kommer fremover. Går det i lænden, kom tilbage igen til vandret, eller lodret hedder det. Løft hjertet, åben op, løft hjertet, ræk op. Bliv ved med at sende hænderne ud af. Bliv ved med at løfte toppen af hovedet. Bliv ved med at række ud af lænden. Løft brystet, åben op. Og så herfra lader hænderne komme ned. Og begynd at flex forreste fod, spred tæerne. Og send hoften tilbage. Find om du skal strække det helt, eller om der er rigelig stræk nu. Spred tæerne. Og lang nakke, fri nakke. Kommer frem. Underbøjer bagerste fod, løfter knæet. Pres godt ned igennem dine fødder, gør hoften tung. Kommer crescent high lunge, eller armene rækkende op. Men energi op igennem fingerspidserne. Okay, er det nyt, så vil jeg bare egentlig blive stående her. Næste skridt er at prøve at læne sig fremad, eller armene række tilbage. Skuldrene mod bagsiden, op mod himlen, række armene tilbage, stærke arme. Og begynd at lægge vægten frem, så bagerste ben løfter sig op. Og så om du kan være så parallelt som muligt i hoften, ræk brystet frem, men ræk foden og halen tilbage. Bøj det store ben igen, sæt foden tilbage og kom op i crescent igen. Bagerste hele jorden. Okay, arm ned til siden. Fletter fingrene. Åbner skuldrene. Finder noget god stabilitet lige meget vægt i begge ben og lænder dig fremad. Det samme her, skuldrene tilbage til bagsiden op mod loftet. Sug maven ind. Man kan blive her eller prøve at komme hele vejen ned. I ydmyg kriger. Gælder lidt stadigvæk inderlårene bagud og væk fra hinanden. Det var dagens motto. Og sådan du kan slippe din nakke eller armene række opad. Venstre hofte krammer ind mod midten. Venstre knæ for at søge ud til venstre, så det ikke falder indad. Kom lidt op. Hænderne i jorden. Man kan vælge at tage, jeg vil ikke sige, det er en pause, men går direkte til hunden. Eller en vasistasana over til højre. Og ræk op. Find styrken ned gennem højre side på 3, på 2, og kommer tilbage til hunden. Og det giver dig et godt stræk her på at trække lårben og overarme væk fra hinanden. Og så kom ned på knæ. Kom på den der Charles pose, jeg lukkede. Hop den godt tilbage. Så maven ind. Og så bare kom ned og hvil. Hovedet i gulvet eller hovedet under? På en blok, eller måske hænderne ind under panden for mere støtte. Slap af, eller en god lang udånding, hvor du sådan føler, du giver slip. Okay. Lad os komme hele vejen op og sidde på halen, for at komme ned og sidde på numsen, så vi sender hoften til siden og svinger benene frem. Vi skal finde en sukrasana, så vi krydser vores underben. Lad inderlårene søge lidt bagud og væk fra hinanden. Og så for underbenene prøver nogenlunde at være parallelle. Hvis det er for voldsomt, så husk, du kan komme højere op, eller du kan lægge noget ind under hofterne, og du kan også åbne knæene lidt mere ud til siden. Jo smallere knæene er, jo sværere bliver det at åbne inderhoftene. Det er derfor, at hele timen har været sådan inderlårene bagud og væk fra hinanden. Det er fordi, det er der herinde. Det er egentlig brug for at åbne først, før at du kan strække din yderhofte. Eller det er i hvert fald nogle gange det, der skal til. Lad os lade armene række op. Og stadigvæk at trække navnet mod rygsøjlen på den der måde, som om der var et eller andet ubehageligt for navnet, som du gerne ville væk fra. Så det er sådan et større område, du sender tilbage. Og så lad os tage armene tilbage.
Pres ned i hænderne og på en indånding løft dit bryst op. Og du kan kigge lige frem og arbejde på at åbne skuldrene og skyde brystet op, eller lade hovedet falde hele vejen tilbage. Du må godt strække ned ved kravebenene. Det er sundt for nakken. Og løft brystet. Og så kommer du fremover, og så kan vi begynde så stille at komme hele vejen ned. Hele vejen ned, det kan være, at det ikke er så langt. Det vælger du selv. Du må også godt bruge blokke under hovedet, eller blokke under armene. Og du kan kramme loven lidt ind mod hinanden, trækker vejret. Og giver slip. Slip alle indtrykkene, og bare mærk din krop. Træk vejret ned i maven. Og stå på kroppen, godt ved, hvor den skal slippe, og giver slip. Og fortsæt med at følge åndedrættet eller trække vejret. Og hjertet synker langsomt mod gulvet og slip nakken. Nogle gange ville jeg ønske, at vi bare tog 5 minutter og bare var her og mærkede, hvor vi kom hen. Men nu er det jo Hatta, det er ikke igen eller noget andet, så jeg giver dig muligheden for at blive lidt længere tid her, hvis du lige har brug for at mærke, hvor det her sted kan komme dybere. Nogle af jer er lidt meget, lidt åbne i hofterne, så I er allerede ret dybt nede i den her. I kan begynde at gå lidt mere ud til venstre. Jeg så stadig maven ind. Og gå lidt mere ud til venstre og bruger min højre arm til at finde strækket, så jeg sådan rækker højre arm ud af. Krammer loven lidt sammen, sådan så at bækkenet bliver, hvor det er. Og så lad os alle sammen begynde at gå videre over til venstre side. Så kan du lægge håndfladerne i, og vi kommer ind i sidestræk. Det kan også være, at du bruger en af dine klodser til at lægge underarmen på den. Og så rækker du højre arm ind over hovedet. Knæene har det med at ville opad på, så det kan blive nede. Så du arbejder på at løfte din albue og åbne siden. Og lad hofterne blive tunge. Okay, så bare kom hele vejen op og sidde et øjeblik. Luk øjnene. Og slap af i lænden. Hold maven, og så begynd bare med lukkede øjne og tvist lidt til højre. Bare en lille smule. Prøv stadig at kramme lårene ind mod hinanden, og hoftebenene peger fremad. Og det kan også være, at du skal tviste en lille smule mere i overkroppen. På en indånding, træk vejret ned i maven, forlæng rygsøjlen. Og på en udånding, kom lidt ind mellem skulderbladene, og se om du kan åbne der. Og så lad os bare ånde ind og komme hele vejen tilbage til midten. Luk øjnene. Du kan sikkert godt mærke, at der er sket et skift her, og noget føles anderledes. Måske kan du mærke, at den ene side er mere fyldt op med energi, eller vibrerer mere og mere liv. Lad os skifte side, så læner dig tilbage, og så tager du det andet ben forrest. Jeg kan lige trække din inderlår bagud og væk fra hinanden. Prøv at få lidt luft ind under anklerne, og så lad os gøre det samme igen. Lad armene række op. Slap af i dine skuldre. Prøv at presse lidt ned i hofterne, så du får en god forbindelse. Og så tager du hænderne tilbage. Og prøv igen at åbne dine skuldre og være skyde brystet frem. Løfter hjertet, og man kan kigge lige frem, eller lade hovedet falde tilbage. Og lad brystbenet åbne sig op. Hvis jeg selv kommer op og begynder at komme forover. Det kan være sådan lidt bevægende, dansende. Nu kommer frem til der, hvor du har brug for at være. Husk, det ikke altid hjælper at presse dine, det er faktisk næsten aldrig hjælper dig at presse dine hofter. Så mind dig om, at det tager tid til at åbne hofterne, det tager tid til at strække dem ud, det tager tid til at slippe spændingen. Ja. Så prøv at se, om du kan invitere åndedrættet ind der, hvor du mærker noget er stramt, eller noget gerne vil strækkes ud. Uden at presse det. Dyb indånding. Dyb udånding. Giv slip i dine hofter.
yderlår, lyske, knæ, nakke. Hvis du valgte til den anden side og lige give det lidt ekstra tid her for at, ja, i virkeligheden bare give det lidt ekstra tid for at se, om det kommer dybere, så bliver du her igen. Hvis du har brug for, mulighed for at betviste lidt til højre side, så begynder du at suge maven ind og række lidt mere over mod højre. Så sådan lidt mere diagonalt i kroppen, og du kan række venstre arm lidt ud. Og så kommer du hele vejen over i et sidetvist. Du kan lægge hånden i jorden og række venstre arm ind over, eller måske underarmen på en klods og række armen ind over. Lad knæene få lov at falde ud til siden. Lad dine hofter føles tunge. Og prøv stadig at have en fornemmelse, at du gerne vil sveje lænden og finde et langt stræk her. Og slap af i hånden. Så kommer du op til lodret, lukker øjnene. Suger maven lidt ind. Og med lukkede øjne bare twist en lille smule til venstre. Mærk rygsøjlen stadig har det godt her. Hovedet på linje. Du kan blive her og trække vejret. Eller måske dreje lidt mere rundt. Du er velkommen til at åbne øjnene, når du synes. Tænk indånding ned i bækkenet. Du grounder. Og udånding, at du slipper ham. Indånding, at du mærker noget længde i rygsøjlen. Udånding, at du måske tvister lidt dybere, eller bare prøver at bevare pladsen. Kommer hele vejen tilbage til midten, lukker øjnene og lige sidder et øjeblik. Okay. Lad os åbne skuldrene lidt mere. Så jeg er på vej mod shavasana, så no worries. Kom op på alle fire, og så kommer du tilbage på dine knæ. Vi kommer ned i Anahatanasana. Du må også godt lave den med strakte arme. Lad os starte med bøjet. Så placer din albuer i jorden. Jeg har hofter over min knæ så godt som muligt, og min albuer smalder en skulderbredde. Og så prøver du at se, om du kan suge maven mod bagsiden, så må du prøve at strække din lænd lang. Så lige så stille, når du hovedet falder ned mellem armene. Jeg tror, jeg rammer mikrofonen. Jeg undskylder her. Så panden i jorden, eller måske hagen i jorden, alt efter hvor smidigt det er. Og se, om du kan hele tiden tænke, at du skal have en lang rygsøjle, selvom du også bøjer din rygsøjle. Og svaret i lænden, det er okay. Det hjælper dig også bare til at åbne op i toppen af ryggen. Efter hvor langt du er nede, kan det være, at det brystbenet, du har gået og begynder måske at strække det fremad. Kommer hele vejen op på alle fire. Bare lige lade hofterne bevæge sig lidt fra side til side. Så kan vi faktisk prøve at gøre lidt mere sådan. Nogle gange noget af det, vi kan starte med, kan også være rigtig rart at slutte med. Så føler man har overstrakt eller overgjort det lidt, så kan det være rart at løsne det lidt. Vi skal lave thread the needle for at lige åbne lidt mere på bagsiden af skulderbladene. Så du placerer højre hånd ind under ansigtet, og så rækker du din venstre arm op. Pres godt ned igennem hånden og ræk venstre arm op. Prøv at brede dine skulder åbne. Ræk fingerspidserne op, og så på udånding, så lader du armen komme i jorden. Og du kan vælge at være helt parallel i hoften, og så komme ned med panden i gulvet. Du kan også vælge at gøre det lidt mere til et twist, hvor du sender skulderen lidt mere over til højre, og så sender du højre skulder lidt mere tilbage. Man kan have sin hånd i jorden og hjælpe med at, ligesom at få højre skulder tilbage. Man kan også prøve at lade sin arm komme om bag ved lænden, baglommen. Mm.
Nu trækker vejret. To åndedræt mere. Og en. Lidt højere hånd i jorden, så bare kom op på alle fire med begge hænder. Modsat side, rækker højre arm op, åbner, strækker dig ud af. Og på udåndingen kommer ned med skulderen. Igen kan du være sådan square i hofterne, square i skulderne. Eller måske prøve at få den lidt mere over til venstre side. Du kan blive her. Eller prøv at bruge din hånd til at sende venstre skulder godt tilbage. Eller måske endda lade armen række op i baglommen. To åndedræt mere, dyb indånding. Og giv slip. Dyb indånding. Og giv slip. Kommer hele vejen op. Begge hænder i mål. Og finder igen en Charles pose, måske knæene samlet. Og kommer ned. Kom hele vejen op og sidde, og så svinge vores ben frem igen. Du får en mulighed for tarasana, eller en almindelig forbøjning, paschimottanasana. Så fødderne samlet, knæene ud til side. Lad os bare alle sammen starte sådan her, og så kan vi gå til strakte ben. Så vi ånder ind, sender hjertet frem og åbner op. Og på udånding runder ryggen. Indånding hjertet fremad, skuldrene går tilbage og runder ryggen. Indånding hjertet fremad, skuldrene går tilbage og runder ryggen. Og så kan det være, at du vil ned her og få hovedet ned mod fødderne. Så man siger sådan, at 90 grader af benene og hovedet ned i retning af fødderne. Det kan hjælpe dig med at åbne hofterne, måske endda også strække lænden. Og du er også velkommen til at tage den lidt mere med parallelle ben, så har du lidt afstand mellem fødderne, løfter hjertet. Og kommer forover. Her kan du lige rulle brystet frem og åbne op energi ud igennem inderhalen. Og kommer ned. Og så du kan lade rygsøjlen smelte ned mod jorden. Især der, hvor du føler, at det sådan er den største runding. Som om det vil sådan smelte jævne runding ud, når du smelter, når du slipper. Og så ved nakken, kraniekanten. Man kan helt slippe på tankerne. Og måske endda også på kroppen. Så herfra, så er vi nået til shavasana. Hvis du har tid til det, så guider jeg en shavasana, så kommer du ned og ligger på ryggen. Og hvis du ikke har tid til det, fordi klokken er i hvert fald mange, så vil jeg stadig lige ligge mig ned, sådan lige mærke jorden og trække vejret og lande efter praksisen, så energien lander i kroppen. Så kommer ned og ligger på ryggen. Når du er kommet ned og ligger på ryggen, så lige lad dine skulderblade komme ind i kroppen. Lad håndfladerne pege opad. Hænderne lidt ud for kroppen. Og også benene lidt åbne. Måske sådan måtte bredde. Tag en dyb indånding. Og så på udåndingen prøv at føle, du sådan der forsiden søge bagsiden. Som sådan en, du giver efter, du giver slip, du kommer ned. En gang til, du ånder ind.
Og du giver efter, du giver slip, og du kommer ned. Og ind og slip alt indtrykkene, tankerne, planerne. Og bare lad dig lande ned i bagsiden, lad dig lande ned i gulvet. Lidt som om tanken er, nu knoglerne jeg får lov til at være deres naturlige tyngde. Der er ikke noget, du skal holde på. Det er ligesom den tanke, får det til at ske. Prøv at mærke, at du slapper af dine hænder og dine fødder. Og din håndled er afspændt, og din ankel er afspændt. Det kan være, der er en af fingrene, der måske er lidt anspændt, måske i tommelfingeren. Prøv sådan at lade hele hånden, håndfladen, håndledet slippe. Og slap af dit ansigt, giv dig lidt plads mellem dine tænder, mellem dine læber. Og prøv at mærke, at du slapper af dine kæber. Og tænk dine shavasana som der, hvor energien lander. Der, hvor kroppen absorberer energien. Der, hvor kroppen høster frugterne. Der, hvor kroppen lige får lov at grounde efter praksisen. Prøv at mærke, hvordan du allerede nu kan mærke en forskel i kroppen. Du kan måske mærke noget varme eller noget energi, der bobler rundt snore. Og lad den energi få lov at brede sig ud i kroppen, få lov at være der, snore færdig. Som en måde at slappe af på, som en måde at bare sådan synke ned i sig selv og nyde den vibration, den afspænding, der er i kroppen, den varme. Så lad din opmærksomhed komme hele vejen ned til dine fødder, og mærk, dine fødder og ankler er afspændte. Dine underben slapper af. Og sådan at genkalde dig det mest spændte sted i lægmusklerne. Prøv at se, om du kan tænke inden bag det sted, der er der afspændt og blødt og frit, og der slapper du af. Der er afspændt omkring dit knæ. Bag på knæet, omkring knæet, over knæet, inde i knæet. Der er fornemmelse af luft og plads. Der er afspændt inde i midten af låret. Og ved hoften, lysken, inderhofte, yderhofte. Hele hoften. Og forestil dig, at du slapper helt af i hele bækkenet. Og bare lad benene hvile ud af hoften. Man kan slippe maven, bunden af maven. Midten af maven. Og hele timen snakkede rigtig meget om at trække navlen ind. Og sådan kan slippe det område omkring navlen, omkring mellemgulvet. Og bare mærke, der er frit i maven, der er afspændt i maven, der er åndedræt i maven. Og slap af i din brystkasse. Prøv at forestille dig, hvordan hjertet også skal slappe af og hvile lidt ned i dig. Brystbenet kan hvile, kan slippe. Og prøv at slappe af omkring dine kraveben og skuldre og hals. Og mærk, hvordan forsiden af brystet kan spænde af, når du giver slip. Man kan slippe på dit ansigt. Toppen af hovedet. Bagsiden af hovedet. Og lad bagsiden af hovedet mærke, at det er støttet af underlaget. Du kan slappe af musklerne i baghovedet. Du kan slappe af omkring din kraniekant, din kæber, din nakke og siderne af nakken, helt ned til skuldrene og skulderkanten. Og slap af ned ved skuldrene og skulderkanten og skulderbladerne, ind mellem skulderbladerne. Og lad også toppen af ryggen mærke, at den er støttet af gulvet, underlaget. Og slap af toppen af ryggen og midten af ryggen og lænden, halebenet. Og lad hele ryggen mærke underlaget. Slap af ned i lænden og ballerne og baglår, knæ, underben, ankler og fødder.
fødder. Bare giv dig lov til at synge lidt mere ned i bagsiden, dybere ned. Uden at kontrollere det, bare giv lov. Mærk dine hænder varme energien fra håndfladen. Fingrene, håndfladen, bagsiden af hånden. Rummet imellem dine fingre. Og giv helt slip i dine hænder og dine håndled. Og giv helt slip i dine underarme. Din albuer, din overarm, skulder og nakke. Bare lad armene mærke, at de er støttet af underlaget. Giv slip på rummet, du ligger i, lydende. Bare lad ansigtet slappe af, lad øjnene hvile ind i øjenhulerne og lad panden slappe af omkring øjenbrynene og imellem øjenbrynene. Inden bag kinderne omkring mund og hage. Og mærk, at du slapper af i hele ansigtet. Der er nogle lyde omkring dig, så prøv at give slip på lydene. Du er meget, meget velkommen til at tage 5 minutter her, hvor du bare ligger her. Afspændingen fortsætter. Det kan også være, at du er klar til at slutte sammen med mig. Så kan du tage en indånding og trække vejret ud i fingrene og tæerne, hænderne og fødderne og begynde at bevæge dem lidt. Måske tage en til indånding og måske begynde at strække armene ud over til siden og op over hovedet. Og så lad os bare trille over til siden, og så trille hele vejen op og sidde med lukkede øjne og bare lige lande sammen. Og giv dig et øjeblik, når du er landet, hvor du bare mærker, hvordan det føles i kroppen lige nu. Når der end mærkes eller føles i kroppen, lad det være en berigelse til dig selv. Noget, der er på vej til at gøre din dag endnu bedre. Samle hænderne foran hjertet. Jeg kan løfte hjertet lidt op, og så kan vi lade hovedet bukke lidt mere ned mod hjertet. Og så på din egen måde bare mærk forbindelsen til centret, til hjertet. Og på din egen måde sig tak. Selve håndtrykket, selve mudraet, Anjali Mudra, de to hænder i namaste, er takken i sig selv. Har du noget, du ønsker at sige tak for, eller noget, du gerne vil minde dig selv om, eller måske en bøn til hjertet, eller fra hjertet, så er det et godt sted at give tid til det. Lad os tage en dyb indånding. En dyb udånding. Og så lad os bukke til hjertet og til hinanden.
Så en lille buk. Nu kommer man tilbage igen. Namaste. Og tak for din praksis, og tak fordi du så med. Jeg håber, du får en rigtig, rigtig dejlig dag, og en rigtig, rigtig god start på ugen. På gensyn. Namaste.